Au. Nå, hvad så, Gert? Jamen, jeg har mega ondt i foden. Nå, hvordan det? Jamen, det gør specielt ondt, når jeg går herhen og vender den her vej, og så prøver at komme op ad trapperne sådan her. Puh. Nå, altså, når du går herhen og vender sådan her og går op ad trapperne. Jamen, hvorfor kalder du ikke bare på vilde venner? Det kan altid hjælpe. Nå, ja, det er en god idé. Gør du det? Du ser sgu også lidt bleg ud. Der er ikke noget vand. Så kommer der vilde venner. Dyrene kalder på vilde venner. Kommer snart i Ramasjang.